Det gør ikke noget. Er du trist, og har du abstinenser, så tag med mig hen til Eskilstrup. Inhaler din røg helt uden grænser. Her er trange tår for rygestop. Her er kul og røg, her er støv og støj. Her er pandekager med flæsk og syltetøj. Er du trist, og har du abstinenser, så tag med mig hen til Eskilstrup. Hvis du står og mangler kul til grillen, hvis din prøvel trænger hårdt til fugt, hvis du savler over brød fra ovnen, så er svaret enkelt Eskilstrup. Her er kul og røg, her er støv og støj. Her er pandekager med flæsk og syltetøj. Er du trist, og har du abstinenser, så tag med mig hen til Eskilstrup. Hvis du brænder for en hat med skygge, hvis din lyst til kniv er kolossal, hvis du elsker handlet med lidt hygge, så er svaret Kulsvier Festival. Her er kul og røg, her er støv og støj. Her er pandekager med flæsk og syltetøj. Er du trist, og har du abstinenser, så tag med mig hen til Eskilstrup. Her er kul og røg, her er støv og støj. Her er pandekager med flæsk og syltetøj. Er du trist, og har du abstinenser, så tag med mig hen til Eskilstrup.